Prins Joachim mødte i dag op på kirkegården i Flensborg for at indfri sin oldefars løfte. I 1945 lovede Christian den 10., at Istedløven skulle tilbage til Flensborg kirkegård. Amerikanske tropper havde befriet løven fra en SS-kaserne i Berlin og bragt den til København. Hermed gav min oldefar udtryk for den opfattelse, der blev den officielle danske holdning. Istedløven blev lavet som et sejrsmonument af den danske billedhugger H.W. Bissen og opstillet på kirkegården i 1862. 12 år efter slaget på Isted, da danskerne slog Slesvig-Holstenerne. Det er en festdag. For det er jo ikke hver dag, at et mindesmærke eller et historisk monument efter en længere rejse vender tilbage til sit udgangspunkt. Efter danskernes nederlag i 1864 blev løven fragtet til Berlin i 1868 som krigsbytte. Og to verdenskrige senere kom løven til København, endnu en gang som krigsbytte. Ved den lejlighed udtalte kongen, at Istedløven, når forholdene tillod dem, burde vende tilbage til Flensborg. Få meter fra statuen vidner gravstenene om den blodige fortid. Her ligger danske og tyske soldater side om side. Gennem de fleste af 150 år har de slået hinanden ihjel. Istedløven bærer både på fortidens historie om krige og ufred imellem folkeslag og borgere, og om nutidens og fremtidens fred, forsoning, naboskab og venskab. Måske døde de ikke helt forgæves. De mange ofre og den fælles historie har gjort danskere og tyskere klogere. Dette monument er med andre ord et vidnesbyrd om nødvendigheden af at kende fortiden for at forme fremtiden, så fortidens fejl og forfærdeligheder ikke gentages. Historien om Istedløven fortæller, at forsoning tager tid. Tyskerne nægtede i mange år at få løven tilbage, men i 2009 tog byrådet initiativ til at få indfriet kongens gamle løfte. Vi er kommet over historien på den måde, at vi også anerkender de hårde tider, danskere og tyskere har haft med hinanden, og vi står ved dem, men vi kigger fremad og udvikler ny kraft og energi. Det er det, den egentlig betyder. Den oprindelige indskrift for stenen var en hyldest til de danske krigere. I dag lyder teksten 2011 genopstillet som tegn på venskab og tillid mellem danskere og tyskere. Istedløven, eller Flensborgløven, som tyskerne kalder den, er blevet tæmmet. Vi skal ikke bruge løvekløerne imod hinanden. Vi skal forsvare hinanden og samarbejde. Es ist so etwas wie ein kleiner Staatsbesuch. Prinz Joachim von Dänemark, der Zweitgeborene von Königin Margrethe, darf heute eine Mission vollenden. Eine Mission seiner Familie. Den Istedløven den Flensburgern zurückbringen, nach 147 Jahren. Heute ist ein Festtag. Denn es passiert ja nicht jeden Tag, dass ein Denkmal oder ein historisches Monument nach einer längeren Reise wieder zu seinem Ausgangspunkt zurückkehrt. Mit der blutigen Schlacht bei Istedt begann seine Geschichte. Dänen siegten über Schleswig-Holsteiner, mehr als 6000 Soldaten starben. Das größte Gemetzel damals in Nordeuropa. Zuerst thronte der dänische Löwe 1862 als Siegesdenkmal im dänischen Flensburg. Doch dann verschleppten ihn die siegreichen Preußen nur zwei Jahre später nach Berlin. Und die Amerikaner schickten ihn 1945 nach Kopenhagen. Der Odyssee ihres Löwen widmen die Flensburger zu seiner Rückkehr eine eigene Ausstellung im Stadtmuseum. Und dort wird auch klar, warum ihn das dänische Königshaus schon seit Jahrzehnten lieber wieder in Flensburg sehen will. Denn als eigene Kriegsbeute hatte ihn König Christian der Zehnte offenbar nicht wirklich gewollt. Der Urgroßvater von Prinz Joachim. Wobei der eine Satz, dass er sich wünscht, dass der Löwe nach Flensburg zurückkehrt, wenn die Umstände es zulassen, den hat man damals herausgeschnitten. Für mich ist es wichtiger, dass der Löwe in seinen ursprünglichen Ort wieder zurückkehrt, um als Symbol für das Vertrauen und das Zusammenleben von Deutschen und Dänen beide Seiten der Grenze. 66 Jahre deutsch-dänische Annäherung hat es gebraucht, damit Prinz Joachim nun auch den Wunsch seines Urgroßvaters erfüllen kann. Alles bezahlt übrigens vom dänischen Staat. Transportieren, restaurieren, aufstellen. 600.000 Euro.
für ein neues Symbol der Freundschaft. Nehmen wir den Löwen als Zeichen neuer Kraft zur gemeinsamen deutsch-dänischen Wirtschafts- und Kulturregion. Wir werden gut auf dich aufpassen. Vielen Dank. Und der Flensburger Löwe, wie er nun heißt, gehört von morgen an zu jeder Stadtführung.